Jeg vil kort tage dig igennem redigeringsprogrammet ViVideo. Til at starte med vil dit dashboard se således ud. For at komme i gang, vælger du Lav ny video. Du går ind under videoer og fuldstændig editor. Derefter trykker du Begynd at redigere. Gå op i venstre hjørne under Min video for at give dit video et specifikt navn. For eksempel Emil fra Lønneberg 2.0. Nu befinder du dig på din arbejdsstation. Her har du et hav af muligheder for at lave en verdensklasse film. Nederst finder du dine spor. For at give dine tilskuere den mest helstøbte filmoplevelse, kan du arbejde både med tekst, video og lydspor. Lad mig vise dig hvordan. Under Importer kan du hente billeder eller video ned, som du f.eks. har optaget på din telefon. Du kan trække den direkte ned i et af dine spor, når du har importeret. I programmet under det lille ikon med mikrofonen, hvor der står Fortæl, kan du ligeledes indtale lyd hen over din video. Når du er færdig med din fortælling, kan du trække den ned under lydsporet. Under menuen i venstre side finder du forskellige kategorier. Under video og billeder kan du f.eks. finde materiale, som du kan komme ind i din video, hvis du mangler nogle effekter. Under lyd kan du finde baggrundsmusik og effektlyde. Som med alt andet i programmet kan du blot trække elementerne direkte ned i en af dine spor. Under kategorien tekst kan du lave overskrifter eller rulletekster. Under overgangen kan du lave filmiske skift mellem dine scener. Når du har lavet hele din film færdig, går du op i venstre hjørne under de 3 små striber. Husk at trykke Gemme. Når du har gjort det, kan du gå op helt til venstre i det lille logo ViVideo. Så kommer du ud på din forside. Hvis du ruller ned, kan du finde alle dine tidligere projekter.